Hej, jeg hedder Claus, og jeg vil prøve at vise jer et lille tag, som vi bruger rigtig meget heroppe, når vi er på tur i den norske skærgård, til at ligge og styre ind imellem klipperne. Det tag, der hedder Hanging Draw på engelsk, og jeg vil lige starte med at vise det en gang. Som I kan se, så er det et tag, hvor man bevæger sig sideværs, samtidig med at man glider fremad. Måden jeg har pagajen i vandet, det er på samme måde som når jeg laver et sideværstag. Så min position er, hvor jeg drejer kroppen ud, sørger for at pagajen er helt parallel, og så lodret som overhovedet muligt i vandet. Bladet, der har jeg forsiden af bladet her, forsiden ind imod mig selv, og så har jeg underkanten af bladet, det drejer en lille smule væk fra kajakken. På den måde så får jeg skubbet vand ind under kajakken. Så i starten af taget, så prøver jeg at placere bladet lige her omkring hoften, måske en anelse bag hoften, og så vil jeg begynde at dreje sideværd. Så vil man finde ud af, at når farten går ned, kajakken mister fart, så skal man også flytte det her punkt lidt. Men det er noget, man selv skal ud og prøve at mærke efter. Viser det igen. Altså, kroppen ud, bladet ned, lige her omkring hoften, og så glider man sideværs. Det smarte ved det her tag her, det er, at hvis man kan lave den, så kan man også nemt lære 2 andre tag lynhurtigt, som også er rigtig anvendelige heroppe i den norske skærgård. Eller andre steder, hvor man har behov for at dreje skarpt og styre sin kajak. Og det er forror og bagror. Fordi hvis man holder samme vinkel her med pagajen, og så bare flytter bladet foran centret af kajakken, så har man lige pludselig et forror. Og det samme, hvis man holder underkanten lidt væk, altså holder pagajen på samme måde, og rykker pagajen lidt bag ved centret, så har man et bagror. Så ser sådan her ud. Så det var altså hanging draw, som bliver til forror og bagror.